Nu har det gjort, ja. Har du startet den? Ja. Ups. Ja. Nå, Det er... hej og velkommen til Henrik og Christians nye Minecraft YouTube server. Eller server er det jo egentlig ikke. Det er jo egentlig... skal vi løbe? Ja, Go for it! Du skal trykke 2 gange med den der taske Skal- her. Hvad? Du skal... Højt. Nej, what? Kom nu op, din gamle nar. Hun er ikke en gammel nar. Nå, de har taget en. Fuck. Er der, og der er ikke flere rundt omkring? Du skal lige helt op på pladen. Fuck. Okay, så... Nej, de har lige givet den til en anden. Fuck. Så hvad skal jeg gøre nu? Og så skal jeg bare finde kister rundt omkring herude i verden. Og det er altså bare... hvad hedder det? Hunger Games, eller hvad? Ja, der skal du lede efter kister. Bagefter, hvis du møder en, så skal du bare gå i krig. Ja. Du kan kun 20 sekunder. Du kan ikke smadre dem. Hvad? Du kan ikke smadre dem i jordblokken. Nu må du tage... Nu, skal... Hvad? Ja, tag og slås mod hinanden. Ja, men i... Fuck, de er høje, de der to. Go for it! Det... Kom nu! Gamle mand! Go back! Der, jeg har fundet just. Okay, kig på den. Ja, Du kan bare trykke på den der, så kan jeg få dem alle sammen. Ja, jeg ved det godt. Ja, den der, du skal bare have den på. Go for it! Kom nu, er der ikke flere rundt omkring her? Du skal lede efter dem. Og så skal jeg ikke nakkes af de andre. Du skal undgå at blive nakket af de andre. Fuck. Nej! Move! Jeg kan ikke komme forbi. Jeg kan ikke komme væk. Så er du godt beskyttet. Hvad så hvis de kommer derfra? Kom væk! Så skal du dukke der. Så kan du ikke se dit navn. På den der pil der. Hvis jeg dukker mig. Så kan du ikke se dit navn. Jeg tror vi starter lige en ny episode der med at du står fast i jord dernede. Hvad? Er den stoppet? Nej, du nå. Er du død? Er den ikke stoppet? Jeg troede, den var stoppet. Der skal finde en anden sted. Jamen, er den ikke stoppet der? Den er stadigvæk optager. Gør den? Ja! Ja, YOLO! Nej, du skal lige vende... der er 20 i den Fuck der. you, Cookie Man! Ja, cupcakes. 10 sekunder. Ja. Okay. Du skal trykke hurtigt 2 gange, så løber du hen. Ja. Efter den kommer ned på et. Hej, ulv. Jeg kan se ved Hvad? Jeg tog den der. Ja, tag bukser af skoen. Tag den. Det er svin! Bare hurtigt givet. For helvede. Der er et eller andet herude i den bjerge der. Fuck, du er fed. Hej. Ja, du er i... Jeg lægger et eller andet kiste her rundt omkring her. Der er lava, det skal vi ikke lige røre ved. Det er ikke sjovt. Kom nu med en chest. I don't want to die. Jeg vil så gerne... fucking fed teksteffekt, du har på egentlig. Ja, det har jeg også fundet. Det er meget fedt. Hvad jeg gør? Fuck! Hey, atomkraft er en bitch. Nej, den har ikke holdt. Et sekund! Det er den der noget. Skrid med dig! Din store røv. Kom her! Shit! Hvad var det? Hvorfor sprang jeg? Ej! Derefter blev du så sprang det. Oh my god, jeg ring. Skal jeg prøve? Nej! Kom så! Hvorfor er jeg så... Flyt dig, dine lorte dinosaurer. Vil du se, jeg er god til det? Og de er alle sammen ødelagt. Vil du se, jeg er god til det? Hvad er det? Hvad skal vi her? Hvad skal vi her? Skal vi derud? Er du? Vil du se, jeg er god til det? Måske. Skal vi derop? Der skal du stadig finde kister, så er det flytte fra dem. Er den her taske i stykker? Den der? Ja. Nej, det er den ikke.
Du vil bare trykke lidt hårdt. For sat mine fingre, mand. Fuck, det er godt. Jeg ikke bare bruge din lille finger til det, for hvis du har... Hvornår starter den? 50 sekunder. 30 sekunder. Nu skal du ikke lyde som en høne. 20 sekunder. Dø, din røv. Dø, din kung fu panda. Okay. Kom nu. Jeg vil gerne i gang. 10 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Og så fjerner det der så. Ikke det der bor der. Det skal vi over. Go for it! De første tog er på vej. Hey, skrid med jer, røvler. Kæft, de løber samme tempo næsten. Ja, men hvorfor løber jeg ikke lige så hurtigt? Det er snyd. De snyder. De bruger hacker. De hacker. Fy for helvede. Er det meget? Flyt dig, din fucking... Nej, jeg kigger bare efter chests. Kom nu, kom. Op. 30 sekunder. Kom nu. Up, bitches. Hop. Den der bane, der vi er i nu her. Jeg tænker bare, hvor fanden er den kiste, vi plejer Fuck, kan man ikke komme længere end hertil? Jo, ja, hvis der kommer sådan et stort glas rundt om, så kan du komme videre. 10 sekunder. Der er 10 sekunder. Oh shit, der var en lige der. Hey, der bøg der. Der, hvis der er nogle kister derinde. Men jeg kan stadig godt falde ned, ja. Au, for sat. That hurts. Mwahaha. Godt. Du skal ikke løse. Op på den der. Op på oven og så. Op på, nej, du kan bare gå der. Hvad der? Jeg tror lige, vi tager den her vej. Go for it. Oh shit! Okay. Skal ned og finde det svært. Please. No! Fuck! Flyt dig! Der er 13 bag, eller banen. Hey, der er på vores. Ja! Okay. Der ligger en hjelmkraft der. Hvordan skal jeg få den? Du får 2 snebolde. Snowballs! Prøv at tage snebolden, og jeg kan se, hvad snebolden ser ud. Sådan en stor rund kugle. Men der var noget. Nej, for satan. Det er test. Der var ikke noget i. De har sådan stjålende. Hvorfor skal de også tage alle mine ting? Hvorfor skal jeg aldrig få noget? Hvorfor må jeg ikke? Yes. Shit! Jeg fik et chok. Hop nu op, din... Hvis du dør, så er det min tur. Okay, vi spiller 2 baner hver. Så hvis... Du har spillet 2 baner hver. Ja, jeg har spillet 2 baner nu her. Hvis jeg dør den her gang, så er det din tur. Eller, det er egentlig lige meget om jeg dør, hvis jeg så også... Hvad hedder det? Hvis jeg også... Shit, han var lige længere. Han har lige været der! Svin! Ja, hvis jeg... Når jeg så gennemfører den her bane, så... Eller hvis jeg dør, så er det din tur. Op. Jeg er stolden. Jeg har lidt vores pæne ting. Ej. Hold. Jeg er lige stolden. What the fuck, er det en seng? Ja, det er en seng, for... Fuck, det ser dumt ud. Ja, det var kun muligt. Fuck. Oh shit! Løb fra helvede! Han er lige bagved dig! Wow, hvad skete der nu? Ja, alle fyr, Jeg står bare og glor.
Ikke tag mig, ikke tag mig! Stop lidt, gå. Fuck. Du må gerne tage et sted væk, hvis der er nogen på. Du kan bare stå over. Så sætter jeg mig over den. Okay. Så det er ene Hunger Games baner, eller hvad? Oh shit. Jeg sad faktisk, jeg skøjt i. Ja, går bare snor på hinanden. Jeg fader bare ikke. Hvor lang tid var det egentlig, den her film optog? Hvad var det, vi satte den til? 120 eller sådan noget? Ja, 111. Nej, var det ikke 1111? Nej, det var bare 111. Okay. Du ser, du trykker 3 gange. Den har været over 2 minutter nu, har den? Skal vi stoppe episoden? Ja, det tror jeg. Jeg tror, vi stopper med episoden her. Definitely. Ja. Hej hej. Goodbye. Nå.